I er alle sammen skæve, og det er en rigtig god idé, på trods af, hvad alle pædagoger går og siger. Undtagen de pædagoger, der ryger selv. Lev dem! Hurra for rygende pædagoger! Hurra! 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 Så skal vi begynde at spille for jer. Når gode råd er syre, eller far skal fyre? Far skal fyre. Kommer der ind, der er klar? Hvad kan være? Han er bare noget at have. Ja, man siger, at Danmark er et dejligt land, og det er det jo, når solen skinner, og hampen bliver fri. Det er et så totalt latterligt forbud mod hash. Vi sviner og ser alkohol og druk. Folk falder døde om i gaderne, bevidstløse af snaps og påskebrygge. Mens vi hamperyger, der er ikke en, der nogensinde er død af at ryge hamp eller spise hamp. Ikke en. Tværtimod, vi lever længere, når vi ryger god hamp. Farske fyre. Erik Spandmann, Christian Nord. Farske fyre. Ja, det får mig. Far skal fyre den fede. Der vær en troldmand med has og marihuana. Der vær en troldmand med has og marihuana. Yeah, så bliver han højt, før var han sløjt. Så bliver han højt. Far skal fyre,
Christian Nord, Farske Fyre. Vi er os. Spiller vi kaptajnen Røgen Fed. Ja. Kaptajnen Røgen Fed. Så skibet det gik ned. Skæv sømand. Ja, kort og godt. Det næste, vi gerne vil spille, er vores alvorlige nummer af dem, vi har med. Og den handler om at være vagabund og rejse rundt. Under himlens tag. Vagabundsang. Ja. Første er jeg den største. Omkring den fjerde har jeg ikke mere. Ikke en krone. Jeg drog landet rundt som vagabund. Jeg drog landet rundt som vagabund. Pisse usund. Hele vejen rundt og rundt og rundt. Hele vejen rundt. Skæbnen giver. Skæbnen tager. Vi vil have det, vi ikke har. Vi vil have det, vi ikke har. Det er pisse usund. Det er pisse usund. Det er Spandmann, Christian Nord. Nu kommer et fantastisk nummer, og det er en selvudlevering af rang. For den sang, vi nu skal synge, den hedder Piben er min ven. Hun en morgen, og i mig 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Fri for den indre krig. Fri for den indre krig. Jeg er lige. For Piben er min ven. Piben er min ven. Piben er min ven. Og nu tænder jeg den igen. Der er nogen, der siger, at det er høj. Siger vi, skal vi have et ekstra nummer af Spandmann og Nora, eller hvad? Ja! Er der stemning for det? Ja! Det synes jeg også. Spandmann skal lige have et væs inden. Et inspirationsvæs. Vi tager lige og væser, ikke? Yes. Er I klar til mig og Annemarsen alle sammen? Ja! Godt. Tak fordi I ryger has. Tak fordi I kom. Hvor er der mange mennesker.
Og så har I ikke taget et væs, så vi skal lige have guitaristen med. Og der skal lige hos os af en gang. Ja, og vi er ved at være klar nu. Det er de gode sager. Sig jolly til de molo. Ja, det er jo en mars. Der kommer en protestsang nu. Sig jolly til de molo. Sig jolly til de molo. Sig jolly til de molo. Jeg kaster min molo. Nu har vi balladen, foligade. Halvtreds betjente, det var den man kunne vente. Nu har vi balladen, foligade. Ej, på staden. Gul og blå. Hold jern på. Gul og blå. Med hold jern slå. Bankekød. Mod politivold. Så heller sol. Frihas. Ja. Det er spændende. Christian Nora. Tak skal I have alle sammen. Og rigtig god march. Tak for det, Erik Spandmann. Og så tror jeg, at nu er der røg. Kom og hold jer til, hvis I skal ryge. Yes, og imens så har vi selvfølgelig fra Tanzania, Simba Kulala og Bush Dada. Take it away, one love. Yes. Satali, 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 Run, run, bring me Kali, Kali, Benja.
benzin her. One love. Jeg kan godt sige, at her hvor jeg står, det ser altså helt fantastisk ud. Der er mennesker helt ned til torvet dernede. Så mange mennesker har jeg aldrig set før. Jeg tror, vi er omkring 10.000. Og nu skal jeg fortælle noget sjovt. Fordi lige det her øjeblik, der er der i 848 byer i 76 lande. Det er gået mig og Annemars nu. To sekunder. Der var vist lidt benzin på i tanken der. Nej, det var den sidste dråbe. Det var ikke nok. Altså, 848 byer i 76 lande. Er det ikke fantastisk? Samtidig med, vi går her. Det er helt i Tokyo, Jakarta, New York, Danmark, Colorado, hvor de er fri has. Yes! Positiv nyhed. Alaska har frigivet cannabis. Obama, han siger, fri cannabis til medicin i alle 50 stater. Nu skal vi se, om det går igennem. Det er skridt på vejen. Og så skal vi have traditionen tro, en kendt, der springer ud her på broen. Og sidste år var det jo vores ven, Claus Riskær. Men i år så er det en fra SF, der springer ud. Og han var formand for SFU, og nu er han så folketingskandidat for SF. Og han har lovet, når han kommer ind, så vil han tage fri cannabis op til hovedbestyrelsen. Og så, mens han taler, så kommer han for noget røg. Og han kommer nu. Carl Valentin, SF, folketingskandidat for Fyn. Og vi skal lige have et råb. Skal vi råbe? Halli, halløj, vi kan godt lide røg. Halli, halløj, vi kan godt lide røg. Halli, halløj, vi kan godt lide røg. Og så er det... Tak skal du have, Claus. Fedt. Hold kæft, hvor er det vildt at se så mange mennesker. Det er helt overvældende. Jeg hedder Carl Valentin. Jeg er 23 år, folketingskandidat for SF på Fyn. Og jeg er kommet her i dag, fordi jeg synes, at vi skal legalisere cannabis i Danmark. Jeg debatterer politik til daglig. Og i stort set alle debatter, der er der mange argumenter både for og imod. Men lige præcis debatten om legalisering af cannabis, der er der stort set kun argumenter for. Det eneste argument, jeg hører imod, det er, at det er farligt at ryge til. Og jeg vil sige, hvis man ryger for meget, så er det farligt. Det er der sgu meget, der er. Men det er ikke et argument for at fastholde en lovgivning, der ikke virker. For den virker ikke. Alle danskere, der har lyst til at ryge tjal, de kan få fingrene i det. Her i København kan man gå ind på Christiania. Men også i resten af Danmark er det let som ingenting, hvis man vil ryge den fede. Det eneste forbud, det gør i dag, det er at sende pengene for omsætningen i lommen på bander, i stedet for, at det kommer fællesskabet til gavn. Som Natasha så smukt sagde det lige før, hvis vi nu lovliggjorde tjallen og tog lidt skat på ballen, var der flere lommepenge til os alle. Og hvad kunne vi så bruge de milliarder af lommepenge til? Der er mange bud, kan jeg høre. Og jeg har også mange ting, som jeg godt kunne ønske mig at bruge de penge på. Men stod det til mig, så brugte vi dem på behandlingstilbud til de mennesker, der rent faktisk får et misbrug. For der er forskel på at have et forbrug og have et misbrug. Jeg har kammerater, der en gang imellem godt kan lide at ryge en joint, fordi de synes, det er fedt. Jeg har også kammerater, der ryger for meget, men som har brug for hjælp til at komme videre. Men kære politikere, tror I virkelig, at forbuddet hjælper folk til at komme videre? Tror I, at millionerne er givet bedre ud til politiretssager end til behandlingstilbud? Og tror I, at vi hjælper mennesker ved at kriminalisere dem? Det gør vi ikke.
og det tror vi ikke på. Med en legalisering af cannabis, så vil det være lettere at komme i kontakt med de mennesker, der har et misbrug, og give dem hjælp. De får det ikke bedre af at blive tvunget ud i kriminelle miljøer for at få fat i deres chal. De vil behandles med respekt. Og forbrugerne, alle de fredelige mennesker, som også er mødt op i dag, der ikke har et misbrug, men bare har et forbrug, lad dem være i fred! Jeg vil give jer friheden til selv at bestemme, hvad I gør med jeres liv og jeres krop. Det skal staten ikke være herover. Og det er uanset, om man ryger spandfed, vandfed, jordfed, joints, chubang eller chillum. Prøv at tænke, hvis man kunne købe cannabis på et apotek. Så vil man vide, hvor stærkt det var. Man ville have bedre kontrol med aldersbegrænsningen, så mindreårige ikke kunne købe det. Og man ville slippe for at blive tilbudt stoffer, som er hårde, bare fordi man gerne vil ryge en joint. Og når argumenterne nu er så mange, hvorfor gør politikerne så ikke noget ved det? Det skal jeg fortælle jer. Det er fordi, de ikke vil se sandheden i øjnene. Mennesker har røget cannabis i årtusinder. Det er kommet for at blive. Næsten halvdelen af alle unge, de indrømmer at have prøvet at ryge cannabis. Og størstedelen vil komme til det i løbet af deres liv. Mit budskab til jer her i dag er... Lad os skrotte den lovgivning, der ikke virker. Lad os flytte indtægterne fra bander til fællesskab. Lad os hjælpe misbrugere, og lad os give folk friheden til at bestemme over deres eget liv. Tusind tak for ordet. Fortsæt god march. Og så skal der ryges. Kom og ryg her. Og jeg vil sige, der er kun én grund til at holde op med at ryge has. Så er der mere til os andre. Vi kan godt lide røg! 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 Og når vi så kommer forbi Christiansborg, så er vi jo ved at være tæt på legalisering ude omkring i verden. Og så synes jeg, vi skal råbe lige om lidt. Vær med i spurten, ikke i urten. Når ikke verden kommer til Christiansborg, så råber vi det. Så er vi klar, så råber vi. Vi legaliserer, så derfor, vær med i spurten, frik i urten. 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 Og så skal vi have lidt musik igen. Og ladies and gentlemen, Youngblood Sound System og Adam Fire. One Love Jamaica, yeah man. For legalisering, big up yourself, big up, big up to all my dogs. Hvorfor kan folk tage ud som... Nu! Velkommen, Tina! Hvad hedder sådan noget? Og hun skal lige have... Som Peter Flys og Krokodille. Hun skal have det her. Hvad? Og en pind. Åh, prøv at se det her. Er det privat, eller er det et studieprojekt? Det er et skoleprojekt. Det er et, ja, så var det, jeg tænkte. Præcis. Studieprojekt. Må jeg spørge, hvad der går ud på? Det går ud på, at han dokumenterer alt. Hvad der har med cannabis at gøre.
Hvorfor? Ryger du has? Hvad er årsagen til, at du dokumenterer marchen i dag? Det er for at vise de københavnske natteseere, hvad der foregår ude i København om dagen. Men det her handler jo ikke kun om København. Det handler jo også om yderområderne, det handler om minoriteterne, det handler om alle de små ude i samfundet, som godt kan lide at ryge. Og det handler også om alle de mennesker, som ikke har noget med røg at gøre, men som tænker på alle de arbejdspladser, der kan skabes med cannabis. Vi snakker om at fjerne penge fra det kriminelle miljø. Vi snakker om biobrændsel i frøene alene er nok til, hvis vi tager landbrug, hvis vi fjerner landbrugsstøtten, så kan de i stedet for at braklægge deres marker, så kan de dyrke cannabis, og de kan bruge frøene til biobrændsel, de kan bruge planterne til alt fra cementering til bådbyggeri til ripsbyggeri til alt. Vi snakker medicinbranchen, vi snakker så mange arbejdspladser. Det her handler ikke kun om rygerne, det her det handler om at legalisere cannabis generelt. Og tage planten for, hvad den er. Og lad være med at forbyde en plante, der er universelt fantastisk. Men brug den og gør noget ud af den. Få folket til at forstå, at det her handler ikke kun om rygere, det her handler om samlet samfund, det her det handler om økonomi, det handler om arbejdspladser, det handler om at stå sammen om noget. Vi var forgængere for pornoen. Hvorfor skulle vi ikke være forgængere for en plante, der er blevet forbudt verden over igennem mange, mange år? Det er tåbeligt. Det hænger ikke sammen nogen steder. Jeg er skolelærer. Jeg underviser i samfundsfag, i historie. Og når jeg kigger på, hvordan tingene hænger sammen i samfundet, og hvem det er, der har, skal man sige, forbudt det igennem årene, og hvorfor det er blevet forbudt. Jeg gider ikke at holde en længere moralprædiken, fordi det er ikke det, der skal til. Vi er her i dag for at vise befolkningen, at det her det er vigtigt. Vi har et budskab, der er noget, vi gerne vil opnå. Det handler om, at hvis vi står sammen om det her, så kan vi skabe et helt nyt samfund. Vi kan skabe et helt nyt økonomisk grundlag for vores samfund. Og så uanset om man prisværdig kapitalismen eller ej, eller socialismen eller ej, eller kommunismen eller ej, eller uanset hvad det er for en holdning, man har til samfundet i dag, så handler det om, at hvis vi økonomisk kan fortsætte vores velfærd, så skal vi finde nye måder at finde vores velfærd på, og det handler om økonomi. Så, hvor finder vi økonomien? Det gør vi på de uudforskede markeder. Så som cannabisen. En bøn om, at I vil lade folk tage ansvar for deres eget liv. Jamen, hvad hedder du her? Jeg hedder Kjell. Ej, Kjell, jeg hedder Philip. Og det er Lasse. Ej, det er Elmand Andersen. Jeg fik lige lov til at rande. Elmand, der ligger mit hjerte på. Hallo. Var det fedt? Jeg tror, det er lidt fornuftigt, at blive sammen med det her kamera. Ja. Eller i dag. Du kan ikke sidde oppe på borgen og så sige, jamen de 15-20.000 mennesker, der kommer med i dag, de skal ikke høres. Det kan du ikke. Du kan ikke kalde det her, at det ikke er demokrati, eller du lytter til folk. Kan vi tale for de her mennesker, der forbyder os med cannabis? Aristoteles, han sagde, at cannabis skal forbyde os. Der er vi jo Lasse kameramand, Lasse, det har fyret den af. Global Marijuana Mask 2005. Det er skævt. Hvis vi ikke skæve, så er du ikke i live. Du skal lade være med at være her i hvert fald. Er ikke rigtig Lasse, mand? Ej, jeg fik kæmper. Han holder sin kæft og bare filmer. Det er det bedste, en kameramand kan gøre. Præcis. Hvis I vil ryge, så bliver der tændt op her, så bare kom og ryge. Anders Bøge Eskelsen. Ser det jo på en flaskebong? Nej, det gør det ikke. Hvor er du flaskebong? Nej. Okay, godt. Jeg er kun joints. Stil og ryge. Jeg elsker min ryge. Så hygge ryge. Ikke noget. Nej, nej, nej. Hvad er det? Ny opstartet forening. Hvor er der andet? Vores forening her første forstået 2015. Skal du filme? Jeg skal bare lige tjekke, jeg andre filmer. Så
så finder du bare problemet. Åh, hej for Lisa Vidal. Har du set den her, Lasse? Må jeg læse film? Er det ikke sødt? Skal du på date? Er det plantecocktails? Det kommer på Christiania TV. Og måske YouTube. Altså, okay. Så kommer det ikke på Christiania TV. Rastafarerne kalder Babylon. Babylon. Og det er byretten derinde. I dømmer en masse uskyldige mennesker. Lange fængselsstraffe. For at distribuere medicin, cannabis. Uha! Og jeg skal bede advokat Poul Hauk Fenger om at komme op til talerstolen. Poul Hauk Fenger til talerstolen. Og han kører de der Christiania-sager, han vil fortælle om, hvor mange millioner det koster, eller milliarder det koster at køre de der sager. Senest de der Christiania-sager. Han nævnte et eksempel, 110 millioner for at dømme 4 mennesker, han kommer lige her. Mine damer og herrer, Rastafarier og Rastafarier-inder, Poul Hauk Fenger, advokat, værsgo. Tak skal du have. Kære deltagere og kære arrangører, tak for invitationen til at komme her i dag for at klare, hvilke perspektiver man har på legalisering af hash som forsvarsadvokat. Ja, højre! Godt, det vil jeg gøre. Jeg kommer til at holde mig til facts og intet andet end facts. Højre! Facts, som underbygger, hvorfor marihuana bør legaliseres. Jeg vil forsøge en gang for alle at vaccinere mod nogle af de argumenter, der gang på gang støtter en fortsat kriminalisering af marihuana. Jeg vil komme ind på de retssager, der er, på de samfundsøkonomiske og samfundslogiske fordele, der er ved en legalisering af has. Og til sidst vil jeg komme ind på de forskellige udviklingspolitiske udbytter, der også er ved at legalisere has i de fattige lande. Men først til retssagerne som varsel. Ingen ved helt nøjagtigt, hvor mange penge staten bruger på at føre store, men også små retssager mod folk, der har has på sig. Has bare til eget forbrug. Danmarks historiens største has-sag, kaldet Pusselstrup-sagerne eller Christiania-sagerne, anså sig at koste over 110 millioner kroner. Og det er bare en af de store sager. Der er mange andre store sager, både i Danmark og i udlandet. Men volumen på disse sager kommer ikke bare fra de store og meget medieomtalte sager. De kommer også fra mange små sager. Når has-sagerne så er slut, store som små, så kommer folk i fængsel, og udgifterne forbundet med at sætte folk i fængsel stiger med 400 kroner per indsat per dag, som staten betaler for. I dag der bruges store procentdele af politiets samlede arbejdstimer på at håndhæve forbud mod has. Hvis politiet vandt den tid, ville de bedre kunne svare på de behov, som politikerne og befolkningen har til dem. På de borgeropgaver, de kaldes ud til, men som de ikke kan besvare på grund af, at de bruger så meget af deres tid på at opretholde forbuddet mod has. Politiet kunne opklare flere indbrud, de ville kunne udføre en endnu større indsats mod menneskehandel og terrorisme osv. Narkoforbrug er de facto accepteret i det meste af Latinamerika og Europa. Selv i Storbritannien, hvor besiddelse af stoffer kan straffes med op til 5 års fængsel, ender blot 0,2% af sagerne med en sådan dom. Lovgivningen er fuldstændig kollapset. Herhjemme der ansås det, at i hvert fald 500.000 mennesker har et regelmæssigt forbrug af cannabis. Stoffet kan spores i dit blod i op til 3 uger efter du har røget. Og bliver du stoppet af politiet i trafikken 3-4 uger efter, så vil stoffet kunne spores, og du kan få en betinget frakendelse af dit kørekort. Da der ikke foreligger nogen videnskabelige undersøgelser, der viser hvor meget THC man skal have i blodet for at have forringet reaktionsevne, har man i Danmark en 0-tolerance. Men den stærke formodning er vel for, at man har sin reaktionsevne tilbage efter ganske kort tid, efter få dage.
Det er retssikkerhedsmæssigt stærkt bekymrende, og der er tale om små justitsmord på grundsætningen om enhver begrundet tvivl, den ophæves. For har man en grundsætning om, at enhver begrundet tvivl skal komme tiltalt til gode i disse sager, som i andre sager, så skal den slå igennem her. For der er en meget begrundet tvivl om, hvorvidt det påvirker den evne til at føre bil 13 dage efter, du har røget en stillet joint. Der er folk, der tager medicin, som videnskabeligt har en høj risiko for at påvirke dine føreevner, men her er der ikke noget problem. Det fortæller noget om de politiske og juridiske fejlslutninger, som man begår med helt åbne øjne, og alt med samme øje med en fastholdelse til at kriminalisering af has kostet, hvad det vil. Men hvad er samfundsøkonomien i en legalisering? Vi kan prøve at se på staterne Colorado og Washington i USA, og også i Uruguay, hvor en legalisering af has har sparet staten for et stort milliardbeløb i kroner på udgifter fra politiindsats, efterforskning over anklager, dommere og forsvarer til fængselspladser. Konstant og hele tiden må man holde de enorme udgifter op imod, hvad de penge ellers skulle have gået til i den samlede samfundsøkonomi. For hvad er det lige præcis staten rigtig gerne vil? Det som staten først som sidst gerne vil have, det er kontrol. I dag er salget marihuana uden for statens kontrol. For at få denne kontrol må staten legalisere hasen, præcis som man har gjort i efterhånden flere amerikanske stater, der har legaliseret det til rekreativ og medicinsk brug. Ellers vil de for evigt altid ligge uden for statens rækkevidde. Men det måske allerbedste eksempel, det er jo Uruguay. Her blev dyrkningssalg og rygning af has legaliseret for 2 år siden. Men daværende uruguayanske præsident Mujica så sandheden i spejlet en aften i Montevideo. Efter at have konstateret, at alle iværksatte kontrolforanstaltninger ikke virkede, valgte den nu afgåede præsident Mujica at legalisere has i december 2013. Der blev oprettet statslige laboratorier, som sikrede, at kvalitet og styrke var i orden. Kriminaliteten faldt. Politistyrken kunne bruge deres ressourcer mere målrettet. På borgeropgaver, og staten fik indtægter reduceret sine udgifter. Samtidig med at små mængder lovligt nu kan dyrkes privat, kan også udvalgte virksomheder producere cannabis under statslig licens og til priser, som skal fastsættes med henblik på at underbyde de internationale narkokarteller. Og selvom den uruguayanske legalisering ikke omfatter hårde stoffer, vurderes det, at den vil kunne fratage de kriminelle bander hele 90% af deres marked og i nogen grad påvirke den overgang fra forbrug af has til hårde stoffer, som de kriminelle bander, som forhandler begge dele, ofte er i stand til at tilskynde. Ved vedtagelsen af loven, der sagde præsidenten, i 50 år har vi forsøgt at løse problemet med narkotika med et eneste middel, kriminalisering, og vi har kun høstet fiasko. Intet andet end fiasko. Resultatet er flere misbrugere og stærkere kriminelle, en mere omfattende hvidvaskning af penge, en større handel med våben og en mere utryghed for borgerne. Man gjorde de kriminelle grupperinger arbejdsløse. Man fjernede deres indtægtsgrundlag en gang for alle. Narkotallerne selv ser stille og sikkert ud af landet, og lokalbefolkningen lod sig friste af legalt arbejde frem for illegalt arbejde. Men med de her uruguayanske erfaringer, så kommer Sisyfos nærmest til at blive klog i sammenligning, hvis man fastholder en illegalisering af has i Danmark. Og hvis vi ser på Irland, der er man i gang med en større debat om dekriminalisering eller legalisering af marihuana. Produktionen og salg kommer til at skulle ske under skrappe restriktioner, på samme måde som der i dag produceres og sælges medicin, eller ligesom i Sverige, alkohol. En sådan legalisering vil have en lang række gevinster på såvel kriminalitetsbekæmpelsen som på folkesundheden er argumenterne. Der er ikke flere, der vil komme til at ryge has som følge af en legalisering. Stoffet er i forvejen utroligt let at skaffe illegalt. Problemet er snarere, at samfundet kriminaliserer alle de unge, som bliver taget med has på sig, og man lever med en kendt straffeattest i mange år. Og det er selv vidne til som forsvarsadvokat. På den måde bliver de marginaliserede, og deres fremtidsudsigter usikre. Staten holder dem ikke tæt på sig. Staten fjerner sig fra dem og lader dem sejle deres egen sø. I forhold til det udviklingspolitiske sigte, en legalisering af has også har, så er der følgende at fremhæve. For det er et overset argument, at marihuana dyrkes i nogle af de fattigste lande i verden. Dyrkerne bliver underbetalt, alt styres af lokale karteller. Hvis staten i de fattige lande stod for såning, dyrkning, høst og transport, som i Uruguay,
vil det ikke blot skabe et indtægtsgrundlag for staten og dens borgere. Det vil afhjælpe den verdensomspændende kriminalitet, der har så vidtrækkende konsekvenser for mange fattige lande. Og som nævnt ovenfor, så skabes et indtægtsgrundlag for landene selv. Staten vil kunne få moms, afgifter og skat, frem for hårdt tiltrængte moms, skatter og afgifter. Den hash, som sættes i Danmark i dag, stammer fra Marokko og fra Afghanistan blandt andet. Og her bliver den fremstillet under ukontrollerbare forhold, uden nogen former for sundhedsmæssig kontrol. På intet tidspunkt bliver hashen testet, før den når de danske kyster. Så ingen ved, om der er giftige stoffer i hashen. Det eneste, som bekymrer de nuværende leverandører, er, om hashen når frem. På den måde er det her en debat, som kunne løftes op på et mellemstatligt niveau, hvor staterne taler om de tiltag, som man betaler i de lande, hvor marihuana dyrkes, og i de lande, hvor marihuana sælges. Med den fane Uruguay og de amerikanske stater har taget, bliver den her mars, som vi har i gang i her i dag, mod en legalisering, meget kortere forhåbentlig, end den har været hidtil. Tusind tak skal I have. Hold op, finger. Tak for det. Ja, og inden vi går ned til det rigtig, rigtig store Babylon Christiansborg, så skal vi lige have lidt musik. Yeah. Og vi skal have bandet De Rygeste. Kan vi få De Rygeste på scenen? Check. Hvad så, marihuana mas? Er nu med højne og weed? Vi har et track til jer i dag, der handler om at ryge en kæmpe joint, før man kører bil. Det hedder Trusmøjs. De rygste ryger Trusmøjs. Ryger Trusmøjs. Taler ryger Trusmøjs. De er så høje, for vi ryger godt den gode røg. Ryger Trusmøjs. De rygste ryger Trusmøjs. BFC A3 kaster håndgranater i din nabolag. Kigger på dig, det er fuckfinger. Ballerne køber via kigger. Søg dig på dig, jeg hører, hvad det lever. Venter, rød, vi vil begynde at lukke. Ryger Trusmøjs. Blåt, hvad ruller i blåt. Vi løber top, jeg tager bare en ny bong i lop. Har med sig det lidt. Tigger ligger, tigger ligger to smøjs. Flækker de der penge, der store joints. Star er vred og star er vild og sur. En og hoster ned på det bliver ikke bedre end. Ryst løs som en to smøjs. Bare kom til skarven, jeg rykker ned på en startplads. Spåler frem på min damstørs joints. Bommer giver den op på de to steder. Bommer ligger helt bag. Dobbelt joint som arm og flækker ud. Alle arm på scenen, der skulle vende ellers ud. Ryger lidt tobak og begynder ikke at tude. Troede du var bundet, hvor er ude. Tilbage som en god sæt igen i nuet. Smøjs, stedet ryger to smøjs. De er så høje, for vi ryger kun den gode røg. Ryger to smøjs. To smøjs. Er I derude? Jo! Sidder I i mit tilflugtssted. Ryger mig et nødtogssted. Bum, sluger solen, sover, så der ingen kan klippe med. Men drenge sidder i overvejen med blodskudte øje. Så det er vist på tid, at vi ruller os et to smøjsjøg. Lykker en ro og to styk, som jeg prøver at filme, som kæber os. Ruder rundt, vand, is, jeg hæster, gør alt. Den CD haters, de dræber med vores spind. De brugt ryge blæs, og de ryste jazz. Tag to baser, så hold den ind. Vi snakker god chill og poop. Biler kæmpe store. I vil så gerne lade os suge, ligesom ikke som sure. Chiller ligesom Eskimoer. Lægger ned i SFO'er med to smøjs ryger. I kan mærke det i jeres SFO'er. Så bag vi er begyndt. De må tage 10 baser, dræb dem før. Alle smøjs ryger hash. Vi var dem, der blæst i byen. Kan ikke mærke med lunger. Hjertet pumper, jeg skal bare fylde med alle rumper. Men der er to smøjs i gang, så tag op. Smøjs, to, smøjs, to, smøjs, to, smøjs, to, smøjs.